Goddag. Det er mig, der er jeres lærer i dag, og vi skal snakke om mobber eller stopper. Fordi der var en af jer, der havde den flabhed her til morges og spørge, om jeg var en mobber eller en stopper. Magen til frækhed, må jeg nok sige. Mob er et ord, der betyder grupperinger, og det er lige præcis det handler om. Det siger Dan Olius, som er psykolog. Han mener blandt andet, at det er en aggressiv eller ondsindet adfærd, som foregår over længere tid. Det vil sige, at en gang er ikke mobning, det er drilleri. Og så er der direkte mobberi, som er sådan noget som fysisk med slag, og så er der mimik eller udlås eller rulle med øjnene. Så siger man ledede ting til sådan nogle små, søde børn. Og så er der sådan noget som indirekte, som er sådan noget som sladder, og det er der ikke nogen, der kan lide. Og bagtag, det er der heller ikke nogen, der kan lide. Og rigtig, det er der heller ikke nogen, der kan lide. Og så er der sådan en isolation. Så det betyder, at her har vi en gruppering med de søde elever, og her har vi med Preben. Og Preben, han er lidt anderledes, og det forstår de andre ikke, og så siger de nogle onde ting til ham, og det kan vi bare slet ikke. Jeg er simpelthen ikke okay, vel? Altså, er I okay, hvad skete der lige her? Ej, det er jeg ked af. Jeg prøver lige at se, om jeg kan rette det ud igen. Nej, det går ikke så godt. Det er det samme med mobning. Men jeg kan heller ikke gøre det godt igen, altså. Og så tak for i dag.